Jeg er videnskabelig assistent i Kræftens Bekæmpelse i enheden, der hedder Kost, Gener og Miljø. Og der sidder jeg på et forskningsprojekt, der hedder Kost, Kræft og Helbred næste generationer, og er med til at planlægge det her projekt. Det, jeg synes, der er mest spændende, det er, at jeg har rigtig mange forskellige arbejdsopgaver. Jeg har været med til at skrive den videnskabelige protokol til studiet, og jeg har også været med til at udvikle de spørgeskemaer, vi har med. Jeg kan godt lide det her forskningsmiljø. Det er meget kompetente og engagerede folk, jeg arbejder med. Så jeg lærer ret meget nyt hver dag. Helt banalt så brænder jeg for at gøre en forskel i forhold til forebyggelse af alle de her livsstilssygdomme, som vi står overfor i dag. Fra min bachelor der har jeg fået en ret god sådan basal grundviden omkring fødevarekemi og hvordan det, vi spiser, det bliver optaget i kroppen. Og det synes jeg har ligesom været en nødvendig viden i det her arbejde, også især i forhold til det her kostspørgeskema, som jeg har været med til at udvikle.